Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersyge i Skanderborg. Jeg skal vise jer en smart lille dims, og det er faktisk bare en nål, men det er en nål uden øje til tråd. Og hvad kan vi så bruge den til? Den er rigtig praktisk, hvis vi har noget striktøj eller noget vævet tøj, hvor vi er uheldige at komme til at trække en tråd ud. Det kan være, at hunden springer op af en, eller katten, eller man render ind i brændestablen, eller et eller andet. Og så kender vi godt det her med, brandærgerligt, man får lige trukket i en tråd ud, som hænger på retsiden. Denne her nål er super praktisk, fordi den har simpelthen sådan et sandpapirsagtigt stykke heroppe i toppen. Og så den spids. Så det jeg gør, det er, at jeg sætter min hånd ind på vrangsiden, og så stikker jeg nålen ned, hvor tråden er trukket ud. Og så kører jeg den lige lidt rundt om nålen, og på det der sandpapirsagtige, det trækker lige tråden med ind på bagsiden. Shup! Helt enkelt og let. Og slipper det herind. Og på den måde får jeg trukket tråden ind, uden der bliver nogen synlig skade. Vi kan lige prøve på strikken her. Så her har jeg altså hængt i og lige fået trukket en lille tråd ud. Så jeg skal ind med min hånd på vrangsiden. Og så stikker jeg nålen ind der i masken, hvor tråden kommer fra. Og så drejer jeg lige så forsigtigt nålen rundt om. Og det der lidt sandpapirsagtige, det fanger tråden. Og så kan jeg trække den ind på bagsiden. Og på den måde forsvinder tråden fuldstændig ind. Så et dejligt lille redskab, som har en rigtig praktisk effekt.